Vi skal sammen lave et kedeligt bibliotek om til et farverigt, sjovt, spændende, fantastisk og pænt bibliotek. Om 7 år, der skal vi have bygget et helt nyt bibliotek nede på havnen. Det vi gerne vil høre fra jer, det er, hvad er det for nogle ting, I godt kunne tænke jer at kunne lave som et nyt sted? For vi har spurgt en masse voksne, men vi har faktisk ikke spurgt børn og unge. Det er faktisk jer, der bestemmer så meget som overhovedet muligt. Det vil sige, I gør faktisk det, I egentlig har lyst til. Og I kan klippe og klister og forme, som I har lyst til. Så alt er tilladt. Om arealet, når man har skulle bygge det her areal, er allerede været der. Ligesom hvis man køber en grund, og så skal man, kan man ikke bare se, hvordan huset skal være, fordi de skal jo ligge efter, hvordan grunden er. Det skal jo ikke bare være sådan en firkantet papkasse. Det skal være sådan lidt anderledes. Tid på biblioteker, så er der ikke så mange små børn, der gider komme. Det er fordi, det er kedeligt, hvis man bare skal gå rundt og bare kigge på kedelige bøger. Jeg synes, der skal være noget, hvor det er, at man skal bruge sin krop lidt mere, så det bliver lidt mere spændende og sjovt. Hvis det nu måske nogle lidt højere reoler eller sådan et eller andet, så man skal klatre eller et eller andet. Så det bliver lidt mere sådan en aktivitet. Eller hvor man hele tiden skal, hvor man skal gå rundt, eller hvor man skal bevæge sig hele tiden for at finde en bog eller et eller andet. Store bogstaver, hvor man kan kravle på. Og så er der nærmest lige et børnelejeområde her. En sofa og stue og sådan lidt. Her der skulle være sådan et hoppe-rum af en art, hvor man sådan bare kan hoppe rundt. Ligesom på målen for eksempel. Så sådan noget kuglegrav. Med en vippe og rutsjebane. Kig på dyr og låne dyr. Jamen som et dyrbibliotek, det ser. I stedet for, at man er udenfor, så man kan komme ind i et rum, hvor det var som om, man var udenfor. I et rum skal der ikke nødvendigvis være møbler. Væggen skal ikke nødvendigvis have den samme farve på den måde. Og træer, de forskellige, de ser ikke bare ens ud. Der er nogle gynger og nogle frugttræer og bålsted. Og så nogle skulpturer inde i midten. Ja. Så en lille sø. Og der skulle så være glas dækket op som mur, som væg og loft. Der skulle være glas, sådan at der kan komme til at regne ned over det. Når det er regnvejr, så kan man sidde derinde og føle, at man ligesom sidder ude i regnen, uden at blive våd. Man kan simpelthen sidde og kigge ud over hele haven. Så får man chancen for at kunne gå over på biblioteket. Låne bog, så kan man tage en madkurv med over. Man kan sætte sig ud i haven, så kan man sidde ud og læse. Sådan lidt ligesom i mindeparken, når man tager sådan en tur. Jeg synes, der skal være sådan et lille sted, hvor man sådan kan sidde og være sig selv, i stedet for bare at gå rundt hele tiden. Nogle gange bliver man lidt træt, når man har været sammen.
sammen med andre i lang tid at sidde på biblioteket. Vi har en læsestue hernede, hvor man egentlig kan sidde lidt stille og roligt og læse, hvis det er det, man har lyst til. Her skulle det være stille, så man kan sidde og læse. Så det skal kun være stille, for så er det ikke sjovt. Det skal være lidt lyd også. Der må gerne være sådan lidt mere larm ind i børnebiblioteket. Der må gerne være lidt musik og sådan noget. Altså for eksempel, hvis man nu havde lavet sådan nogle billeder af nogle skove og sådan noget, så skulle der være nogle skovlyd. Der var måske sådan nogle højtalere oppe i loftet, som ligesom gav nogle lyd fra sig, så det føles som om nogle fugle der pippede og sådan lidt blæst og noget, så det føles som om man var inde i en rigtig skov. Og hvis man nu havde lavet det lidt med sådan en farverigt, så skulle der måske være noget musik og sådan noget. Det skal være meget lyse og åbne farver, så bliver man meget glad. Jeg havde tænkt, at hvis det var for mørke farver, så ville det ikke være særlig indbydende. Men det bliver lidt for kedeligt, hvis det er helt hvidt. Altså, hvor der er lidt mere farve i. Så man får lyst til at komme ind, ikke sådan et, der er kedeligt derinde, det gider jeg ikke mig. Der er måske nogen, der har mere lyst til at være et mørkt rum, og nogle andre, der har mere lyst til at være et lyst rum. Store vægge med flotte farver og billeder og collager og alt muligt over det hele. Så nogle bløde sofaer, i stedet for nogle der stole, der er hårde. Normalt så rummet de firkantede. Der var det sjovt, når der også er et rundt. Det gør det, at man bliver lidt mere glad i det. Det er sjovt, hvis man kan gå og kigge ned og spejle sig selv. Eller hvis nu for eksempel der var nogle billeder i loftet, det som spejlede sig i gulvet. Så for at man kan se dit bibliotek, så har jeg skrevet historien på muren. Historien er ikke så vigtig. Det er bare vigtigt, at der er en mur med en historie på. Så kommer man så op. Og der er faktisk sådan et værksted. Så er det skifter det mellem, hvad for nogle materialer man arbejder med i løbet af ugens dage. Sådan at det eksempelvis kunne være, at man om mandagen arbejder med træ og tirsdag stof. Det skal være lovligt at lave graffiti på muren, så alle bare kan komme og lave graffiti. Så hvis man går ovenpå, så er der sådan en kunstudstilling, hvis at man selv laver noget, man gerne vil have hængt op derinde. Så kan man gå ind ved siden af og søge på nogle computer. Så er det der computerrum, hvor man kan spille, og hvad man har lyst til derinde. Computeret kan måske stå her ved siden af. Computeren kan stå under bordet. Men det skal ikke bare sådan, at det hele er fyldt af computer. De fleste bibliotekscomputer de bliver også kun brugt til at søge på, så jeg tror ikke, der skal bruges mere. I vores bibliotek skal man bruge sine sanser og sin krop fysisk. Sådan skal vores bibliotek være. A creature who'll set your spirit free. He's traveled all alone, over countless seas he'll roam, conspiring in his jolly jelly home. Jolly, jolly, jelly, jolly, jolly, jellyfish. Jelly, jelly, jolly, jelly, jelly, jellyfish. Jolly, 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 jolly fish. Jelly, jelly, jolly, jellyfish.